Nu står jeg lige og tænker på Thomas Herman, så tænker jeg, så vil jeg skulle lige prøve at lave sådan noget 80-agtigt noget der. Han bliver sgu glad for mig, det gør han. Står du og renser mine kantereller for sand? Now that's fucking cool. Det klipper vi lige ud, ikke? Så leger vi jo lige af eksperten igen, ikke? Godt. Det er lige før, at jeg er en lille smule stolt af mig selv. Sådan der ser pocheret æg ud, hvis man skal se, hvordan det ser ud indeni. Sådan som jeg gerne vil have det. Sådan der. Pis. Og så er vanilje på den kniv her. Så starter vi med at tage 4 spiseskud. Skifte spi. Hold kæft. Hvad er det, vi skal lave? Vi skal lave flødebolle. Det er det, vi skal lave. Sådan. Sådan samler man en forrulle. Jeg tror at nærmest Herman vil være stolt af mig. Jeg ved, du kan. Kom så. Det er kraftigt, som at se Søren Fagle. Det er en lap, og også på hele lortet hele tiden. Luk luften ud bag. Sådan. Det, man kan med fordel gør den stram og alt muligt, men det er ikke så vigtigt. Og de der små dutter, der kommer ud, de bliver jo til dutter, når den tørrer, ikke?